Hej Mark og Sara. Ja, så er vi i Utah på vej tværs over USA, og vi skal sende jer en lille hilsen. I ved jo godt, at vi allerhelst vil være hos jer lige nu, men når det nu ikke kan lade sig gøre, så sender vi jer hver især en lille personlig hilsen. Jeg, som gudmor til Mark, skal jo give ham til dig i dag, Sara, og jeg vil derfor gerne give dig nogle gode råd. Som du ved, er Mark jo hypokonder. Han er som sin far en lille pivskid, og en lille splint i fingeren bliver hurtigt til en finger, der er ved at falde af. Og det er her, du kan bruge din uddannelse til at lindre hans smerte og til at lytte til ham. Hvis han en dag er lidt trist, er det heller ikke nogen dårlig idé, at du beholder din kittel på, når du kommer hjem fra arbejdet. Det skal nok hjælpe på humøret. Og her taler jeg som sygeplejerske ud fra mange års erfaring. Det er ikke mange mænd, der kan modstå en sygeplejerske. Mark er, som du ved, et stort legebarn, og du gør klogt i at gøre plads til det i jeres liv. Mark er kærlig og har vist uden tvivl været forelsket i dig fra den dag, I mødte hinanden. Han kæmpede i hvert fald en brav kamp af savn, da han kort efter I mødte hinanden kom til USA for at bo hos os i nogle måneder. Han var klar over, at du var pigen, han måtte tilbage til, og han har ikke sluppet dig siden. Jeg har altid syntes, at I er perfekte for hinanden, og jeg ved, at i Mark får du en dejlig mand, som vil elske dig højt og være ved din side i medgang og i modgang. Mark til gengæld har i dig fået en pige med ben i næsen og et kærligt og dejligt sind. I passer bare sammen, og sådan er det. Husk på det, når der er dage, som er lidt grå. I har hinanden og påskynd det. Sara og Mark, jeg elsker jer, og I kan altid komme til os, hvis I har brug for det. Jeg giver nu ordet videre til Emil. Nå, men tak til dronningen for alle de pæne ord. Mark, bror, selvom jeg er den ældste af dine fætre, så har jeg altså ikke noget livserfaring i sammenligning med dig. Du er blevet til en voksen mand. Eller hvis nu vi skal være helt ærlige, er du bare blevet til en stor, ungsindet dreng med et varmt hjerte og et smil, der smelter hjertet. Men til gengæld, så har jeg erfaring som en af de berømte og eftersøgte skruerbrødre, som har taget USA og hele Europa med storm. Så det kan godt være, at jeg alligevel godt kan byde på lidt råd. Hvis du ikke har holdt din tale endnu, Mark, så skal du huske på en meget vigtig ting. Og det er, at en bryllupstale skal være ligesom en miniskørt på en ung og smuk pige. Den skal være kort nok til at holde interessen, men den skal også være lang nok til at dække de vigtige punkter. Så jeg vil prøve at leve op til min egen regel, men jeg kan ikke garantere noget, så det kunne godt være, at jeg skulle undskylde på forhånd. Men vi ved alle sammen godt, at jeg aldrig nogensinde har været særlig god til undskyldninger, så det dropper vi bare. Mark, du har fundet dig en vidunderlig brud. Hun er smuk, hun er barmhjertig, modig og intelligent, og heldigvis for dig har hun også temmelig lave standarder, når det kommer til mænd. Det er ikke en kombination, man falder over særligt tit. Det skal nemlig søges efter, og kommer kun til den, der fortjener det. Så hvordan fanden det lykkes dig, det ved jeg ikke. 2 ting, du skal huske på, hvad der angår selvstændige kvinder som Sara. 1. I et ægteskab er der så det, der hedder give and take. Du skal så huske bare at give, fordi ellers tager hun det bare alligevel. 2. Det kan selvfølgelig heller ikke undgås, at man diskuterer en gang imellem. Men det skal nok gå, så længe du husker på én ting, og det er at ende hver diskussion med 2 ord. Ja, skatter. Selvfølgelig, hvis du gerne vil prøve at teste dine overlevningsmanøvrer eller dine nyfundede løbeevner, kan du selvfølgelig godt finde på 2 andre ord, du kan bruge i stedet for. Men spøj til side. Jeg ønsker dig, Sara, alt glæden i verden. Jeres forhold giver de yngre fætre optimisme og håb om vores egen forhold og fremtid. Mark, du har altid været en fantastisk god fætter, og jeg er glad for, at du har fundet en vidunderlig livspartner, du fortjener, og som også fortjener dig. Men nu har jeg måske snakket længe nok. Nu vil jeg give ordet videre til min lillebror fra Kazakhstan, inden min tale bliver til en kjole i stedet for en miniskørt. Long will, king of the castle, I have a chair. Oh, Shen Kui. My name is Borat. This is my hometown of Kusek. It's nice.
I say congratulations to Mark. You married a great gypsy woman. Bring home jar of gypsy tears to protect me from AIDS. You can be big pain in my assholes, but also I look up to you and I love you. Sarah, your master is waiting. You are not so much pains in my assholes, but you fix pains in my back. You have to protect this little one, but watch out, he bite. When Mark was little, we hold him in cage and all girls walk by and say, la la la, you'll never get this, you'll never get this. But now, he break out of cage and he get this and we all very excited. Now take some advice from me. When I buy wife, she 15, she very strong on plow, vagine very tight. 2 years later, she developed hairs on chest, her voice like Borat, Borat, and her vagine hang like sleeve of wizard. So I say, I love you both, and I wish you a very happy marriage, and I excited to see you in the greatest country in the world, a USA. Now I pass on to the girl with the strange accent. Som I ved, jeg elsker at skrive, så jeg har lavet en lille historie for jeres bryllup i min speciel cirkussprog. There var engang a beautiful pige named Sarah. Hun had everything she wanted. Penge, a castle, og alle de mænd, who would want. Hun elskede horses og gik sometimes to the Bibilsko. Men alle de mænd, hendes father paired hende op med, var rige slobs, der elskede her only for hendes stunning beauty. Men hun was better than det. Hun was smart, funny, og kind. But there was kun én mand, der saw that. Maximodo. Maximodo var en crumpled man, der scared væk all the women han mødte. But he also had the biggest heart i verden. Han worked på the Gagak-station, where Sarah gik sometimes. Når he saw hende, han was in another verden of love. Men he did not elske hende bare for hendes beauty, men also for hendes andre traits. Og down inside vidste Sarah, hun også elskede ham, no matter hvor grim han was. One day, after Sarah had emptied opvaskemaskinen og eaten hendes gulerødder og agurkskelet, she was telling Maxi om hendes dag, og he reached ud og kissede hende. Men hun kissede også tilbage, because that love that var i her bloomed ud med passion. Men one of the men hun havde dated, a wizard, så det og blev så jealous, hun made them to stone. De stayed like det for eternity, og is still like det for i dag. Forever together, Mark og Sarah. Tillykke med bryllupsen. Nu skal det til din rige onkel i Amerika. Rige onkel? Ja, givet det var så vel, men vi må jo nok erkende, at hvis det var, at jeg skulle have været rig, så skulle jeg ikke have giftet mig. Omvendt, hvis jeg ikke havde giftet mig, Mark, så havde jeg heller ikke været din onkel. Så jeg tror nu, jeg foretrækker bare at være din onkel i Amerika. Nu har du hørt fra Pernille, din gudmor. Du har hørt fra dine irriterende fætre og din søde kusine. Og jeg får så lov at slutte af med et par ord til dig om, hvordan du skal tænke omkring dit ægteskab og blive så lykkelig, som det overhovedet er muligt sammen med Sarah. Det første, du skal vide, er, at det jo rent faktisk er dig, der var inspirationen for mig til overhovedet at få børn. Dengang du var lille, og vi legede sammen, det var nok første gang, at jeg overhovedet tænkte, at jeg kunne tænke mig at være far. Så gik der et par år, og så kom Mathias, og så fik jeg kolde fødder, men det fik jeg heldigvis sat bag mig. Men Mark, jeg har siddet og tænkt over alle de ting, jeg fik at vide i forbindelse med, at jeg blev gift, og jeg må jo nok sande, at i bund og grund, så har jeg ikke efterlevet nogen af dem. Og det til trods, så har jeg haft et vidunderligt ægteskab, og har heldigvis stadigvæk et vidunderligt ægteskab. Så det eneste, jeg kan konkludere, er, at der er ikke nogen opskrift på et godt ægteskab. Det er en opskrift, du selv må finde. Og det bedste, jeg kan gøre, det er i det mindste at give dig et par få ingredienser, som du kan spæde til, når tiden er rigtig. Og den eneste ingrediens, jeg egentlig vil efterlade dig med, er et digt, som jeg elsker selv, som lyder som følger. Lev, mens du gør det. Elsk, mens du tør det. Og nu sidder du måske og tænker, jamen det kender jeg godt, det er det der fra Nick og Jay. Og ja, Nick og Jay har også brugt det i en af deres sange, men oprindeligt så stammer det fra Piet Hein. Og grunden til, at jeg elsker det så meget, er, at hvis du tager den første sætning,
lev mens du gør det. Så fortæller den med andre ord, at man skal leve hver dag. Man skal mærke sig selv, og man skal frem for alt sørge for, at sin partner, og i det her tilfælde din livsledsager, Sara, også mærker sig selv, og I mærker hinanden. Det er punkt nummer 1. Punkt nummer 2 er, elsk mens du tør det. Og hvad jeg godt kan lide ved det er, at det siger noget om, at det at elske, det er lidt farefuldt. Man skal være modig, man skal være sårbar, og man skal frem for alt have tillid og ture åbne sig op. Og det er ikke altid lige let. Men igen er det, der er den store opgave. Dels at gøre det selv, men også at gøre det på en måde, så Sara føler sig lige så motiveret til at have tillid til dig og være sårbar over for dig. Hvis du følger de 2 ting, så tror jeg på, at I vil få et rigtig langt og lykkeligt ægteskab. Og der er ikke noget, jeg ønsker mere for jer begge 2. Så med det, så vil jeg slutte af tilbage til den første sætning. Lev, mens du gør det. H.C. Andersen han sagde, at rejse er at leve. Og det er egentlig også linket til vores gave til jer 2, nemlig en tur til Amerika, hvor I kan komme og besøge os, når vi først har fået bygget vores hus i New Jersey. Tillykke med brylluppet begge 2. Livslang lykke til Mark og Sara. Kys!